Vi skal snart have valg til de fynske kommuner og til Region Syddanmark. Vi viser det derfor en serie udsendelser, hvor vi har et interview med de fynske politikere, der stiller op til valget her i 2021. Og vi vil tage en snak med disse fynske politikere, som vil repræsentere deres program i denne række af tv-udsendelser. Og i dag har vi interview med Carsten Kusk, der her repræsenterer partiet Vi Lokale Demokrater. Vi byder velkommen til Carsten Kusk. Vi er en kendt politiker i studiet, og det er dig, Carsten Kusk. Du har jo været i politik i mange år. Mm-hmm. Hvor mange år har du været i politik? Jamen, jeg har arbejdet med politik siden jeg var 20, og nu er jeg lige fyldt 50, ja. Så det er godt at vælge en 30 års tid. Jamen, tænk på, hvornår kom du i byrådet? I byrådet, det kom jeg i 9. I 9? I 9, ja. Og der er du set op til, at så blev første viceborgmester. Ja. Startede med at først at have en lille formandspost i det der børn- og ungeudvalget, ja. med tvangsfjernelser. Og så ja. Endte jeg med, at til sidst, at jeg var heldig at få el-udvalget i 2 perioder. Ja. Og så kan jeg sige jo, at og det var jo for Dansk Folkeparti. Ja. Og dem forlader du så. Ja. Hvorfor forlod du dem? Jamen det, jeg forlod, det var, at Dansk Folkeparti var efterhånden blevet så centralt styret. Altså, de blander sig i nogle lokale beslutninger. De lytter slet ikke i forhold til toppen. Men det var selvfølgelig ikke det sjoveste for mig. Men det, der blandt andet gjorde det, der har været nogle ting, der har gået ned ad bakke for partiet i lang tid, i forhold til nogle beslutninger, man ikke ville snakke om og lytte til folk. Men det, der gjorde, at der var søm på det, det var det med at blande sig i den her lokale beslutning i forhold til Nyborg Slot. Ja. Jeg undrer mig over, at en ordfører i 14 kan sige, at det er et fantastisk projekt, og en kan så sige i 2021, at det er noget værre bras. Ja, så er det, og du er jo også været afløser i Folketinget, så du har prøvet det hele for Dansk Folkeparti. Ja, det har. Og så forlærer du det. Ja, det gør jeg, og det var jo en meget, meget hård beslutning, ikke? Fordi at man skal jo tænke sig godt om, inden man gør det, og det er også derfor, jeg har været der siden 2003. Ja. Så det er en ting, man tænker rigtig, rigtig meget om, ja. men til sidst, der kunne jeg ikke stå inde i det. Jeg vil sige, det med slottet, det var det, der til sidst fik mig til at sige, at nu vil jeg ikke mere. Nej. Og så stiller du op på, hvad er her partiet, det er jo... Vi er lokale demokrater. Ja, så... Og I er faktisk en del afhopper, som er, I er faktisk repræsenteret i de fleste kommuner på Fyn jo efter til valget her til kommunalvalget. Ja, og så Region Syddanmark med 3 kandidater. Ja. Og det synes jeg jo er imponerende, at det her med, at man har så fantastisk et hold, der hopper med. Og det er jo det projekt, jeg er jo stolt af, at vi er rigtig stolte af, at det er både i Svendborg, det er Forborg, det er Assens og i Nyborg, ja. Og så Region Syddanmark. Altså, der er nogen, der synes, det er interessant at følge den her. Ja. Men nu er, hvor du, som jeg sagde til din kammerat Knud, det er jo, at vi følger med her på stationen om, hvordan det vil gå, ikke? Og så der har vi jo... ham, der sætter op i, du ved, ham, der kommenterer det politiske op fra Aarhus. Og han siger jo, at enten så bliver det ja, at der får magten i Nyborg, mm. eller så bliver det Dansk Folkeparti. Ja. Så jo, vi må jo sige, at Dansk Folkeparti er lige pludselig blevet en kæmpe modstander for dig jo. Ja. Ja, vi er ikke modstandere. Jeg tror, det er vigtigt, det er, at vi i hvert fald siger, hvad vi står for. Og et af de områder, som jeg er stolt over, som jeg har stået for i en meget lang periode, det er ældreområdet. Ja. Vi har arbejdet rigtig, rigtig meget med ældreområdet. Og jeg vil også sige, at jeg bliver pavestolt af, at med det projekt, som jeg kom med på banen, det var jo så, det gør, at vi i dag får et friplejecenter med 37 pladser med havudsigt. Så jeg har altid været en, der har angrebet eller arbejdet med ældreområdet på en speciel måde, ja. Og jeg prøvede at finde nogle løsninger. Og jeg var også lykkelig for, at jeg fik den store ære af vælgerne, at få lov til at blive fulltimes. Og det har været noget en oplevelse for mig lige pludselig, at jeg stod jo den dag med min madkasse ned på rådhuset og sagde, nu vil jeg gerne arbejde som fuldtidspolitiker, hvor de kiggede på mig og sagde, nej, vi har en struktur, hvad du skal møde. Godt sagt, være en dyr udvalgsformand, en mødeleder, men du skal møde i de respektive systemer, du kan ikke bare lige gøre nogle ting. Og det har været noget af en oplevelse for mig, for jeg vil jo gerne sådan en, der gerne vil i bunden med det, både i praktik og ud opleve, snakke med direktionen og blande mig i forhold til ledelse og andre ting.
Og der fandt jeg ud af, at det er jo sådan set den eneste, der kan gøre det, er jo sådan set borgmesteren, der har ansvaret for personal og ledelse. Ja. Jeg lagde mærke til, at du har besøgt min færge over i... Ja. Og så det er jo da glad for, at I har kigget på den derovre. Og, det går jo planmæssigt derovre jo, men den er lukket ned nu her indtil foråret. Ja. Men den fik vi jo ikke her. Nej, nej. Og som jeg også siger her jo, at jeg kan jo ikke lade være med at komme med nogle forslag stadigvæk. Og det sidste, jeg har set, som jeg sagde til din kammerat Knud, ja, det er, jeg har foreslået, at man laver et håndboldmuseum. Mm-hmm. Og det har du sikkert jo blevet præsenteret for op i byrådet. Ja. Og det kan jeg sige, at det er ikke noget, der gror i Nyborgs Have. Nej. Og det forstår jeg jo ikke, at vi kan sige, at her hvor håndbolden er opfundet, det er altså simpelthen. Ja. Men altså, det er ikke meget, vi skal snakke om. Men det... Nej, men du kender jo også mig, Palle. Det er jo jeg også typen, der gør, at hvis du kommer med en idé, og sådan har jeg også selv haft, hvis du kommer med en idé, så kigger jeg på, hvad er det for nogle investorer? Hvad er det for et potentiale, vi snakker om? Hvad er det, du mener? Også ligesom du kom i forhold til færgen. Og så lytter jeg jo på, og så siger jeg, kan vi finde noget økonomi, kan vi gøre et eller andet, så synes jeg er interessant, fordi det er jo sådan nogle som dig og mig og andre, der mange gange kommer nogle gode idéer, som så kunne eventuelt skabe i forhold til noget vækst og nogle arbejdspladser. Ja. Så jeg vil sige, for dit vedkommende, så vil jeg jo kalde ind til en samtale, og så vil jeg sætte mig ned og sige, hvad er potentiale, hvad er økonomien, hvad er driften, hvad er det her forskellige ting, hvad tænker du og tanker? Og det synes jeg er lidt synd, det der med nogle gange, at man fra borgmesters side afviser nogle idéer, inden man sådan set har spurgt ind til alle de her spørgsmål, som man normalt vil gøre, hvis der kommer en investor. Fordi jeg vil sige sådan set, at det er jo lidt mærkeligt, at man stiller nogle spørgsmål til en type investor i forhold til en anden. Altså der vil jeg sige, der skal man jo sådan set behandle folk lige. Ja, men altså det, der er i det, det er jo, at jeg ved jo, at du har fortalt mig, at borgmesteren siger, at de projekter, jeg har, der er ingen penge i, altså simpelthen. Men det viser sig jo, at vi laver stadigvæk projekter, ikke, og få dem finansieret, ikke, altså simpelthen. Og nu kan jeg sige, at fodbolden lige har fået et museum, det ligger så bare i København, ikke, altså i forbindelse med KB og det der. Ja. Og derved så kan jeg slet ikke forstå, at, men det der er det mærkelige, det er, at avisen heller ikke vil bringe det. Ja, ja. Ja, det forstår jeg jo heller ikke, men det er jo som jeg siger, jeg har jo selv haft de her oplevelser, det her med, at jeg kommer med nogle projekter, nogle idéer, for jeg vil gerne skabe noget, jeg er jo sådan meget iværksættermand, og dem kan jeg jo også mærke, at jeg møder den her modstand i forbindelse med, at for det første, det er et politisk projekt, det er ikke udviklet gennem et konsulentsystem, det er ikke en erhvervschef, der er kommet i idéen, og så prøver man at modarbejde, og det som jeg tror, der kommer som et chok for mig, det er det her med, at jeg finder jo så ud af, lad os nu sige, at jeg arbejder med en virksomhed, og sådan kommer og så siger, jamen vi vil gerne arbejde på Nyborg, og det laver vi i samarbejde med Carsten, så kan man begynde at sætte forhindringer op med byggetilladelsen. Man kan begynde at trække en masse ting og tage nogle beslutninger, hvor man tager en flertalsbeslutning, man nægter at gøre de her ting. Og det ærger mig lidt det med, ja, nogle gange som jeg siger lidt for sjov, kunne vi lave en eller anden aftale med at sige, de første 3 år af en valgperiode, der siger vi alle idéer, der kommer på spil, dem lytter vi på, dem arbejder vi på, og hvordan vi kan få dem realiseret. Og så de sidste år, der sidder vi så og råber, det går ikke, og det er en dårlig idé at køre ren valgkamp. Altså, hvorfor starter man med at køre valgkamp, grov sagt, fra dag 1, i stedet for at vil arbejde for en udvikling? Nej, altså, vi kan godt sige jo, at borgmesteren er jo en, jeg ved ikke, om vi kan kalde ham snu, men altså, vi kan se jo, at til sidste valg, ikke, der lavede han jo pladsen dernede, jo med valgingsplads, ikke, simpelthen. Ja. Og nu er den jo dårligt blevet. Der er der gået 4 år, den er dårligt blevet færdig, nu er jeg til valgkampen her, men nu kan jeg så ikke bruge den igen, ikke altså. Ja. Men at bortset fra det er jo, at du har set meget tæt på borgmesteren, ikke altså. Hvordan har jeres samarbejde været? Jamen altså, vores samarbejde har været fantastisk. Altså, vi har jo snakket sammen, og der er blevet lyttet, og hvis jeg kommer med nogle idéer, så er han jo selvfølgelig interesseret. Men jeg kan jo også godt mærke, at Venstre har jo også deres egen dagsorden. De har jo nogle ting, de gerne vil have igennem. Ja. Ikke? Altså, fordi jeg kunne jo se i forhold til, at jeg kom med plejehjemsideen, ikke? Jamen, det var jo så ikke den tanke, man havde. Man havde jo tanker, at man ville have et sundhedshus, og det vil sige, at det her plejehjemsideen er blevet sådan til skubbet lidt på et tidsspor. Ikke? Ja. Så jeg kan godt mærke, at der bliver lyttet til noget, men du kan også godt mærke, at du sidder over for en samarbejdspartner, som har et absolut flertal. Altså, man kan godt se, når man kommer ind i rummet, så siger man, jeg lytter til dig. Og vi har en fin dialog, men man kan godt mærke det der med, at du sidder absolut mod et flertal. Altså, du har ikke den her mulighed for at kan sige, nå, men altså, jeg er tung på vægtskålen. Nu nævnte du sundhedssuget. Ja. Synes du, det er en god idé?
Jamen, jeg synes, det er en god idé i forhold til det med, at man samler de her sundhedsaktører. Det, jeg bare undrer mig over, det var, at man ikke kunne eventuelt have lavet dem i eksisterende rammer. Altså, hvorfor vælger man sådan set at sige, at det skulle være i helt nye bygninger? Altså, når jeg tænker på, at de beløb, som vi lægger på, minus det, som staten trækker fra, så kunne vi jo have lagt et grundkapital for faktisk at bygge et helt nyt plejehjem, eller vi kunne have bygget ældreboliger for næsten 1 milliard kroner. Ja. Så jeg tænker på de udfordringer, vi kommer til at stå i fremtiden. Vi mangler mange ældreboliger. Vi kommer til at mangle plejehjemspladser også. At der vil jeg sige, der måske have været bedre, man måske i samarbejde med nogle boligselskaber eller nogle andre havde brugt pengene der. Ja. Men altså, det var et projekt, som jeg kunne se, det var deres projekter, som de brænder for, og det bliver spændende at følge. Men altså, jeg har jo set andre sundhedshus mange steder, og det håber jeg på, at det her ikke ender sig som sådan et stort glashus, hvor der sidder nogle læger hver for sig, og så ikke får det her samarbejde op at køre. Og det er også noget, jeg har haft rigtig meget fokus på. Og det er det, jeg synes, det er så interessant i forhold til med sundhedshuset, det er jo, vi snakker om det her bæredygtighedsdagsorden og nye materialer, og der har jeg haft meget fokus på, så siger, så lad os da bygge et projekt i det mindste, der er bygget af de her nye materialer, som så gør, at Nyborg Kommune kan hype sig på den her måde i forhold til fremtidens byggeri. Okay. Nu har der været meget fokus på dit område her på det sidste, ikke? Altså, ja. Og vi er en fælles bekendt, som har været inde i systemet, ja. Og han roser jo, hvad skal man sige, hjemmehjælpen, den er fantastisk. Hvad siger du til den der kritik, der har været på? Jamen, jeg har jo også stået og beklaget, men jeg må jo helst ikke, jeg må ikke blande mig i konkrete sager, jeg må kun udtale mig generelt. Men det, der har været frustreret, og det har jo ikke nogen hemmelighed for mig, det er jo den her fornemmelse, at jeg bliver en dyr mødeleder. Altså, det er jo lidt mærkeligt for mig, for eksempel, hvis der opstår en situation, så skal jeg stå og beklage en eller anden situation med en eller anden leder eller noget som helst. Men jeg må ikke være med i ansættelsen. Og det er jo det, jeg synes, der er mærkeligt. Det er jo, at jeg står som udvalgsformand og skal forsvare en beslutning på noget ledelsesmæssigt eller noget medarbejdermæssigt, når borgmesteren er den øverste ansvarlige for ledelse. Ja. Så jeg siger jo mange gange, så er det jo sjovt i situationer, at det er udvalgsformanden, der udtaler sig, men hvor det faktisk er borgmesteren, der skal stilles op, fordi han er ansvarlig for ledelse. Ja. Vi kan godt se jo, at det er jo ikke særlig pænt af ham, for han bruger det sådan set som en slags guldmåtte, ikke? Altså simpelthen. Jamen det er også det, der har været et chok for mig, det der med, det er også derfor, jeg vil gerne sige det der med, at jeg godt kunne tænke mig at være med, fordi hvis jeg for eksempel har en anden leder, der ikke gør det godt, så vil jeg også gerne være med i ansættelsen og stås ansvar, men det er også det, jeg synes, det er en mærkelig fornemmelse, det er, jeg må ikke være med i ansættelsen, men jeg skal stå og forsvare, når de gør noget forkert. Ja. Og det er også en ting, jeg synes, der skal kigges på. Det kan jeg godt sige, at det går op for mange mennesker, at borgmesteren faktisk bruger dig på den måde der. Ja, fordi jeg tænker bare på, han er jo øverste ledelsesansvarlig, ikke? Og det vil så sige, alt der har med personale at gøre. Og det er jo også det, nu er det ikke nogen hemmelighed, jeg som sagt er stillet op som borgmester. Og hvis det var mig, der har været borgmester, altså hvis jeg siger, så vil jeg nok prioritere hver fredag, at jeg sådan set vil sætte mig ned og sige, at jeg vil kigge på APV'en og personalemæssigt og ledelsesmæssigt, hvordan der går de forskellige steder. Og så vil jeg også gerne bede om at få en liste på alle de byggesager, der har været, hvor mange af dem bliver afsluttet. For jeg synes også, at det her konkret, der sker på i forhold til, at vi har haft de her sager med byggesager og andre ting, der mangler jeg borgmesteren, fordi han er den øverste ansvarlig for personalet, at han træder i karakter og så siger, jeg vil have en status. Hvordan ser det ud med byggesager? Hvordan ser det ud med APV? Hvordan ser det ud med ledelse? Ja. Altså, det er ligesom om, at den her ledelsesmæssigt, der skulle man mødes med dem hver fredag sammen med borgmesteren, og så skal man over for borgmesteren forklare, hvordan går det med personal, hvordan går det med ledelsen, hvordan ser det ud med vores byggesager, hvordan ser det ud med vores virksomheder, så man har et forhold, fordi han er den øverste ansvarlig for hver eneste medarbejder i kommunen. Ja, det er jo noget, at du må gøre noget ved det, hvis det er. Det kan du tro, og det, jeg synes, er lidt morsomt, det er også det, nogen siger, når man har du erfaring, men du kan jo se, jeg har været med til at starte flere virksomheder op, jeg har siddet i nogle ledende funktioner. Jo, men det er også det, jeg startede med at sige, at du har siddet lang tid jo i byrådet. Ja, byrådet altså, og været i Folketinget i fire perioder. Så du har ikke været i tvivl om, at du ikke kan håndværket. Jo. Jeg har kompetencen til det, og jeg vil også sige, for mit vedkommende som borgmester, jeg synes, at der bliver for meget fokus på, at man vil gerne have nogle udviklingssystemer. Altså, jeg tænker bare på robotterne og den måde, som det udvikler sig på, der synes jeg, man har lidt for meget fokus på, at man siger, jamen det må være Odense. Altså der bliver man nødt til at sætte sig ned og sige, I skal satse på Nyborg, vi skal skabe nogle arbejdspladser, der skal man holde op med. Jeg har lidt sådan lidt fornemmelse, at man måske har lidt sådan dårlig samvittighed, man måske engang imellem siger lidt til Odense, det der med, at vi har taget nogle ting fra jer eller noget lignende, så holder vi os lidt tilbage i forhold til nogle andre situationer. Jeg kan sige, at vi er jo borgmesteren her i studiet for en dag, ja. Og det han siger, det er jo, at det gør ikke noget, for det ikke bliver Nyborg, bare det er Fyn. Ja. Og hvis man har den holdning, så kan vi jo lige så godt lave helt Fyn til en stor kommune. Ja,
Det svarer jo lidt til, at jeg så siger, det er jo lige meget, om jeg omsætter noget i mit firma, bare min kollega får en omsætning. Ja. Jamen det kan jeg jo ikke betale min bil og mit hus og mit liv for, ikke? For det han ikke kunne lide, det var jo, at jeg sådan set, at Peter og jeg er ved at jo være rundt i kommunen, ja. Og vi tager jo også pulsen på, for eksempel nu i Kerteminde, og der ringer vi til dem, der stiller op imod borgmesteren, hvad de synes om ham, og sådan set der, ikke? Og Kasper der, som nu er borgmester dernede, det viser sig jo, at altså, vi tager rent erhvervsmæssigt, for det synes jeg, det skal vi virkelig snakke om. Mm-hmm. Og det er jo, at Odense naturligvis er deres størrelse mm-hmm. nummer et. Yeah. Så har vi Middelfart, der er nummer to, og så har vi Svendborg, der er nummer tre, og så har vi Kerteminde, som er nummer fire. Yeah. Men som Kasper rigtig sagde, hvis du nu vender det rundt mm-hmm. og sådan set og gør det efter personalet, så er Kerteminde faktisk nummer et, og de er... De får virksomheder hele tiden i Langeskov, og sådan set. Og det var det, at de har forlagt Kenneth Mus, jeg kan sige, at men han er jo lidt svær, fordi han snakker meget, det gør jeg også selv måske, men jeg lagde en brochure over til ham, og bladet op på, du kender den, hvor der står erhverv, og så står der til salg, det er den der, der ligger herude i forgangen. Ja. Og det var jeg sagde til ham, det jord, der ligger der, det blev opkøbt i 88, så det er stadigvæk ikke bygget på det. Ja. Og så siger han, det kan jeg heller ikke forstå, siger han, så for der er kun en kilometer ud til motorvejen. Ja. Det synes jeg jo, at når vi ser, hvordan Langeskov de blomster derhen, ikke? Altså, er det ikke sådan der, at man ser, hvordan går det med konkurrenten? Ikke? Altså, Man gør ikke det, man sætter sig ned og siger, hvad kunne blive fremtidens virksomhed. Det, som der er mange, der siger, det er jo lokale forhold, kan vi sagtens skabe, men skabe rammerne. Altså, der er jo mange virksomheder, der siger, hvis vi lægger vores virksomhed her, vil I så bakke op om i forhold til vores produkter? Vi kan se med den grønne omstilling, der er jo mange af de her nye isoleringsmaterialer, der er inden for byggerisektoren og forskellige andre ting, der gør, hvor de så siger, men de kræver jo også en ting, det er det, så siger, hvis vi nu kommer til jeres kommune, hvordan vil det så være i forhold til byggetilladelse? Hvordan vil det gå med de forskellige ting i forhold til, hvordan ser det ud? Altså i forhold til, hvad de, og vi kan jo se på byggetilladelserne, der kan vi jo se, der ligger vi jo ikke godt. Der får vi jo ikke nogen gode karakterer. Og det er jo ikke ligefrem noget, der er godt for virksomheden. Så det var, altså hvis du er borgmester, så vil jeg jo selvfølgelig med det samme sige, så vil jeg følge den proces 100%. Tag erhvervschefen ind, og så sidde sådan set og sige, lige snart der kommer en virksomhed, så vil jeg bede om at få en ugentlig status på, hvordan går det med den her virksomhed. Selvfølgelig har vi lovens krav, vi skal overholde i forhold til nabohøring og diverse ting. Men følge en virksomhed, så jeg sådan set sidder som borgmester og følger den indtil den dag, de groft sagt ringer til mig, jeg skal komme og klippe snoren. Ikke? Jeg synes, man har haft lidt for meget fokus på, hvad sker der på Fyns niveau. Man vil gerne sætte sig i nogle store udviklingssystemer, man vil gerne arbejde med nogle store ting. Og det, som virksomheden siger til mig, det er, at kommandovejen i forhold til Odense er meget, meget kortere. Hvis du skal lave noget i Odense, så tager det en hulens tid, du skal igennem forskellige rådmænd og forskellige andre steder. Hvorimod i Nyborg, der via borgmesteren og via erhvervschefen og via forvaltningen, kan du lave en meget, meget hurtig proces. Det er jo det, som de eksempler, du er kommet med i forhold til Herning og andre steder, der er kommet med. Ikke? Et stort koncept, jeg har set, det er jo Thisted. De fik jo blandt andet sådan en som Biltema. Og da man spurgte Biltema, hvorfor valgte de Thisted, så siger han så, at det er fordi, at man fra kommunens side sørgede for, at vi var kongen af Thisted for en dag. Og det vil jeg gerne skabe, det koncept som borgmester, det er, når der kommer en virksomhed, så er de kongen af Nyborg for en dag. Det skal de føle. Jeg vil gerne, når du sætter så tæt på borgmesteren, så kunne jeg ikke lade være med, fordi at borgmesteren siger, at vi har en kæmpe fremgang erhvervsmæssigt, og vi har en kæmpe fremgang også som pendlerby. Ja. Er det også dit indtryk? Nej, det er det ikke. Altså, der bliver bygget mange boliger. Vi ser jo rigtig, rigtig mange boliger, der bliver bygget op og investeringsmæssigt, men altså, vi ser jo ikke, vi kan jo ikke se det vælter ind med virksomheder. Vi ser jo ikke store virksomheder, der kommer på banen. Så nej, jeg vil sige, det kunne gøres meget, meget bedre. Og jeg synes, man skal til at satse på sådan noget som robotområdet. Jeg synes ikke, vi har fået vanvittigt mange virksomheder, specielt på robotområdet. Nej, men altså, nu kan jeg se jo, at ved sidste valg, hvor jeg selv var med i det, der pralte han også med, at der var en kæmpe fremgang, og så viste det sig, at det var tilbagegang, og der er det også været nu her, ikke? Ja, ja. Og nu undlod jeg sådan set at komme ind på det, fordi at, jeg synes, at hvis man ikke kan svare ærligt, så, altså, når vi har, jeg er politiker her i, så er det fordi, vi vil have nogle ærlige svar, ikke? Ja, ja. Altså simpelthen, vi,
Og det har jeg indtryk af, det er du også indstillet på. Selvfølgelig, ja. Selvfølgelig. Men jeg vil sige, hvis du har sådan noget med, at du får gentagende undersøgelser, der viser, at på byggeområdet og på byggetilladelserne, der står du dårligt. Det er jo noget af det vigtigste for at skabe vækst og arbejdspladser. Det er jo noget, virksomheder kigger på, fordi det har en utrolig stor indflydelse på dem, at når de anlægger en virksomhed, og de satser på en kommune, så skal byggetilladelsen og byggeprocessen skal gå stærkt. Ja. Og hvis de læser, at kommunen ligger lavt, så siger de så vælger de at prioritere den ned. Så det er derfor, jeg så siger, at det er vigtigt, at man laver en sag, hvor man siger til en virksomhed, du kommer her til kommunen, og jeg som borgmesteren sammen med forvaltningen følger den her til dørs, og laver en succeshistorie, ligesom man ser med Herning, hvor man siger, fra vi startede til vi sluttede, ja. Inden for det, vi skal overholde, der har vi en succeshistorie, det hele er bare kørt, grov sagt, lige på en snor. Det synes jeg er vigtige ting. Det er rigtig, rigtig, jo, fordi det vil skabe nogle flere virksomheder. Vi kan godt se jo, at Babak, som er erhvervschef her i byen, ikke, altså simpelthen... Han er jo flink til at så fortælle, når der kommer en ny virksomhed. Og jeg tænker på, herude, der havde vi jo Jensen og Gunst til at komme ind her, og så flytter de faktisk efter et halvt år. Ikke? Altså, og så er der en anden virksomhed, jeg ved ikke, om den kommer med bildæk eller sådan noget der. Og Elysium, tror jeg, de hedder. Ja. Ja, ja, ja. Er det noget, vi kan regne med, der kommer, eller er det... Eller? Jamen, vi får altid meldinger på, at det kan være noget med lovgivningsmæssigt, eller i noget hold til, at de skal have tingene på plads, og der er noget i forhold til med nogle miljømyndigheder og nogle andre ting. Men det er jo det, jeg undrer mig over, som jeg siger, det er jo, at virksomhederne er dem, det er det vigtigste. Altså, man simpelthen lavede en status på, hvor man sagde, hvis jeg ringer op til en eller anden, så siger jeg, hvordan ser det ud statusmæssigt? Jamen, vi følger det uge til uge i forhold til den problematik, de har. Er det en måned, vi snakker om, vi skal få løst? Ikke? Altså, som jeg tænker sådan lidt, det er jo, jeg tror, at forvaltningen skal jo køres, og kommunen skal køres på samme måde, som jeg var sælger. Altså, jeg laver heller ikke bare kunderne sejle. Jeg følger jo op på dem uge på uge, indtil handlen den er afsluttet, og indtil kunden er tilfreds, så jeg får noget mere salg. Og det tror jeg, det er de tanker, man skal tænke, fordi det er jo det, jeg kunne se blandt andet. Nu så nogen som dem, der har investeret i friplejehjem, det er jo AP-pension. Og AP-pension synes, at vi er jo rigtig interessant som investeringsby. Det vil sige, at der var mange muligheder, og mange pensionskasser synes også, at vi er rigtig interessante. Og det viser også bare den her dialog, man har på dem, og man viser, at man gerne vil dem det. Og det er jo ikke lidt problematisk for os. Altså, jeg har jo måttet forsvare lidt den her situation, at man oplever, at der er nogen, vi har en socialdemokrat, som er imod friplejecenter. Når vi nu ser, eller friplejehjem, når vi nu ser mange steder i kommunerne, at der er friplejehjem, i stort set alle, også i socialdemokratiske kommuner. Og de har bare sådan, de siger, vi laver langtidsinvesteringer, vi laver ikke for en valgperiode, vi laver jo 30 års investeringer. Så vi lige gerne bliver blå eller rød, det skal bare være sådan, at der er en samlet opbakning. Og det tror jeg også er vigtigt, at man også sammen med hele byrådet bliver enige om at sige, når vi vil det her, så er det noget, vi står sammen om. Og det er jo det, jeg synes, der er lidt mærkeligt for mig, det er jo de idéer, jeg er kommet med, der har jeg jo mødt noget modarbejde. Og de mennesker, som så står bagved, de siger så, jamen hvis der ikke er et flertal bagved det her, så tør vi ikke satse på det. Der skal man sende et signal, ikke? Altså det er med, som siger, hvis man inviterer flyfabrikken Airbus herned, og man skriver i avisen lidt, at man ikke tror på det, de laver, så har man jo et problem. Altså det er jo ikke et godt signal at sende til så stor en virksomhed. Nu er vi snakker om sådan set med erhverv, ikke? Altså det, vi gjorde her, da vi startede vores... TV-stationen op, det var, at vi havde et møde med samtlige turister og erhvervschefer på Fyn. Ja. Og det, vi kan se, det er jo, at der, hvor at erhvervschefen er en selvstændig enhed, altså er fri af kommunen, der går det faktisk bedst. Ja. Og jeg husker fra min tid i 80'erne, ikke? Altså, der var det, de sagde, en erhvervschef må aldrig sidde i kommunen. Nej. Og den har jeg også set. Jeg synes, det var en spændende udsendelse, og selvfølgelig den i forhold til Middelfart. Jeg synes, den her model, fordi det, jeg er bange for, det er, hvis du har sådan noget som en erhvervsforening, at den bare ender grov sagt som en husmorklub. Altså, det er bare et sted, der bliver lavet arrangementer, men de kommer ikke med nogen idéer. De blander sig ikke i forhold til erhvervslivet. Så kommer du heller ikke, hvis de ikke har nogen mulighed for at få indflydelse på erhvervschefen, så får du heller ikke store virksomheder til at satse, de gerne vil være en del af det. Og det, der ærger mig lidt, det var, jeg vil godt tænke mig en model, hvor vi sagde sådan set, at erhvervsforeningen var halvpart, og måske ansat erhvervschefen, og så kommunen var en, der var, der var medlem, ligesom det er for eksempel i Middelfart. Altså, de betalte et beløb, men hvor de stillede nogle krav om, at vi som kommune gerne ville have, at skulle gøre sådan og sådan og sådan. For så tror jeg nemlig det som virksomhed, så vil det være erhvervschefen, der arbejder for virksomheden, for det er virksomheden, der er ansat. Ja. Altså, jeg må sige, at det, som jeg har sagt før, at de gør det godt. Ja, og, det gør de. I 80'erne, der var jo Nyborg faktisk større end Middelfart. Og nu er det vendt rundt jo ikke, altså. Ja. At Middelfart, de
når nok de 40.000 ind i for et par år, altså. Ja. I det der. Og, men det, men det altså, der problemet, det er, at politikere er mange gange, jo, der er nogle erhvervsfolk, men de ved ikke, hvordan man driver en forretning. Jeg skal også have nogle af dem, de er mange af dem lige så skolelærer eller pædagoger eller forskellige andre ting. Og der sidder jeg jo så bare og tænker på, de skal jo tage nogle politiske beslutninger på noget. Men når vi taler om i forhold til erhvervssatsninger, i forhold til virksomheder og andre ting, så skal det jo være en erhvervschef, som er ansat af nogle erhvervsfolk, så ja, de ved, hvordan de får det til at fungere. Ja. Og det er jo også det, som du kan se, hvis du kigger på vores erhvervs- og udviklingsudvalg. Det er jo begrænset, hvor meget du ser, der står om erhvervslivet. Altså, jeg undrer mig over, der ikke står meget mere. Altså, på et tidspunkt, der sagde jeg jo til dem om, hvorfor har vi ikke iværksætteri, for eksempel i Ullerslev og Ørbæk? Og skal vi ikke ud og besøge og prøve at skabe noget i forhold til noget iværksætteri i Ullerslev og Ørbæk, ikke? Der var der ingen interesse for udvalget. Og nu kan du se, at det der business house, der er kommet, der kunne måske have været interessant. Nu er det så blevet solgt til en investor, der arbejder videre med det. Ikke? Men der er også mulighed for at tage Ørbæk. Og det er også noget, som jeg skrev ind i budgettet og bad om at få. Det er bare, lad nu være med kun at satse på iværksætteri i Nyborg. Du skal også satse på det i Ullerslev, altså, du skal også satse på det i Ørbæk. Se, at det, der er i det, det er jo, og det er også andre, der bemærker, det er sådan en by som Ullerslev. Ja. Ikke? Som et næstårsby. Ja. Ja. Den er syn fuldkommen hen, ikke? Og det som jeg sagde til borgmesteren, ikke? Altså ved sidste valg, der var det jo skåret ikke på, at centret, den her, det skulle laves, ja, og der skulle være til- og frakørende til motorvejen, sådan set. Og så siger borgmesteren, sagde ja, men det var svært, fordi at der var flere ejere på centret dernede, ja, og ejendomsretten er jo ukrænkelig. Ja, ja. Altså, jeg kan sige, at det er jo, efter min mening, så er det mangel på hvad, altså, så vil han så bygge hus dernede jo, ikke, altså simpelthen. Ja. Det kan også være, at det er bedst for det, men Jeg synes, det er synd, fordi at den ligger utrolig spændende, altså som du siger, den største by, at der ikke er noget mere iværksætteri, fordi der ligger jo nogle virksomheder, der er jo nogen i Ullerslev, som har en størrelse, men hvor man siger, man kunne få meget mere iværksætteri. Og jeg ville jo ønske, at man kunne lave en model, hvor man så sagde for eksempel, at erhvervschefen, ikke? Jamen, så var han sådan set delt ud mellem de her tre byer, altså hvor han måske sad en uge, eller nogle dage for eksempel i Ullerslev, og han sad i Ørbæk, så sådan set fysisk folk kunne komme op og arbejde med i forhold til iværksætteri, eller når vi snakker om, at man har de her iværksætterkurser for unge mennesker, eller nyopstartede virksomheder, at man så også bringer på banen om, jamen der vil også være mulighed for, at du kunne ligge dig i Ullerslev, eller du kunne ligge dig i Ørbæk, altså hvor man skaber virksomheder overalt. Ja. Og det er også med den her grønne dagsorden, fordi folk de siger jo også meget gerne, at de vil have en virksomhed tæt på bopælen, og muligheden for at få nogle billigere faciliteter i Ullerslev og Ørbæk er jo noget mindre i forhold, altså større mulighed for at få det, end det er for eksempel i Nyborg. Der synes jeg, det var interessant. Jeg synes, det er synd, at der ikke bliver arbejdet mere på iværksætteri. Jeg tror, der vil være gode muligheder, specielt i Ullerslev. Og derfor ærger det mig lidt med det der lidt business house eller noget lignende. Ja. Fordi kunne man finde nogle lagerfaciliteter eller noget lignende, kunne man have skabt nogle små virksomheder, måske man har prøvet at lave nogle små virksomheder, der dannede stille og roligt et samarbejde, og så fik det op at køre. Og det kan jo lade sig gøre. Og det er jo det, der er sjovt nok, som siger som erhvervsmand, ikke? Det er jo, jeg er jo næstformand i Østfyns Erhvervsråd, ikke? Jeg sidder i et netværk nu af virksomheder, nu er vi 29 virksomheder, der er samlet sig på Østfyn, hvor vi bakker hinanden op. Og det er det, jeg synes, det er imponerende, det er, at man kigger på mig som politiker, men hvor de siger, at du er politiker, men du ved også noget om erhverv, du ved også noget om at skabe vækst. Og det synes jeg, det viser også bare, at jeg vil være dygtig, og også som borgmester, det er jo fordi, jeg forstår jo erhvervslivet, og jeg ved, hvordan vi får flere virksomheder. Jeg synes også, at det er fordi, at jeg kan ikke lade være med at sådan set, at borgmesteren her bor i Ørbæk. Ja. Og så Sonja, hun var herude, og så sagde hun, nu bosætter jeg mig i Ullerslev. Ja, ja. Ikke? Altså ja, simpelthen så meget, at det skulle være et trækplads. Og så må jeg jo sige, du bor i Nyborg, så ja, det må jo så ved dig, der skal være borgmester til næste gang. Det vil jo være fantastisk. Det vil være fantastisk. Og nej, det vil være altså, en borgmester på en anderledes måde, fordi du kan jo se, jeg skaber jo noget. Nu skabte vi det her bæredygtighedskodex, som nu man bygger et byggeri på 100 millioner. Og det mest utrolige, det er, at vi har sådan nogle avancerede systemer i dag, hvor så jeg begynder at køre på embedsmændene, så siger jeg, det er fordi dit koncept, det er enkelt. Så ja, der findes jo rigtig, rigtig mange mennesker, der har nogle gode idéer til virksomheder, og gode idéer til fx, hvordan vi kan køre den her klimadagsorden. Men der bliver ikke lyttet til dem, fordi man kigger på de her udviklingssystemer, og man kigger på, hvad, som du siger med en udmelding på, hvad tænker Fyn som samlet kommune, som by, hvad det hedder, område, ikke? Ja. Jeg er jo meget glad ved, at du har sådan en med her. Ja. Det er jo træprint, det er jo din store kæphest, jo. Ja. Det er jo nok ikke lige det, at folk de sådan set går op i, jo. Men
Nej. Det er godt, vi vil høre lidt om det, altså. Det, som folk skal tænke på i forhold til en 3D-print, det er, at når, du kan sagtens selv bage dit brød i dag, men grund til, at du køber brød og kager, det er jo, de er jo færdigbagte. Det er, fordi du kan få dem til en lav omkostning. Det, der er med 3D-print, det er jo sådan set, at du kan lave det med plastik, du kan lave det med metal, og du kan lave det med stål. Men det er et spørgsmål om, hvor stor printeren den er, og hvor dyr den er. Du kan få nogle printer op i millionkroners klassen. Ja. Og det, man kan se, det er sådan noget som IKEA og virksomheder, de helt store virksomheder. Nu kan du se, at de har problemer i forhold til transporten, i forhold til oversøisk. Det vil sige, at varetransporten er dyr nu. Før i tiden, når folk fik leveret en container, så kostede det 30.000. I dag kan det koste op til 140.000. Det vil sige, at virksomheder begynder at sætte sig ned og siger, hvordan kan vi producere de her varer hjemme hos os selv? Og det vil du kunne gøre ved hjælp af en 3D-print. Og hvad er det, der ligger i en 3D-printer? Der ligger robotteknologi. Det vil sige, at du har robotterne i forhold til Odense, som er meget langt fremme. Hvis vi så også sagde, at vi vil gerne have udvikling i forhold til 3D-printerne, og den måde, det foregår på i Nyborg Kommune, så kunne vi faktisk skabe noget, der var lige så stort, som det koncept er i Odense. Fordi det er robotter, vi snakker om. Og man i dag kan producere glas og stål. Altså et eksempel er jo Løvens Hule. Ja. Der har du set et eksempel med ham, der producerede de her ure i beton. Det var jo en 3D-printer, der gør det. Så det, der er imponerende i dag, det er, at du kan producere varerne hjemme, men sådan en printer kan koste op til flere millioner kroner. Ja. Det vil så sige, at du skal jo producere mange enheder, og borgerne køber. Folk køber heller ikke en brødmaskine i dag og producerer 10.000 brød ad gangen med. Nej. Jeg ved, at du kunne ikke komme igennem med det på byrådet i sin tid. Nej, det kunne jeg ikke, fordi man forstod ikke, hvad det her drejede sig om, og så var det, fordi man synes, det var en god idé. Og så er det begyndt at blive klar over, at det her det er jo robotteknologi. Og hvem er interesseret i, at Nyborg Kommune kommer til at være fremadskuende i forhold til robotteknologien, når vi har Odense? Altså ud til et stort robotseminar. Det er jo det, borgmesteren han siger jo ikke. Ja, det er fint nok. Det er fint nok, det foregår i Odense. Og jeg rejste mig også op til et seminar, hvor jeg sagde til ham om, at jeg synes, at de har et eller andet, de kalder Robot Odense. Ja. Men hvis jeg har en virksomhed, for eksempel, der ligger i Nyborg, vil I så hjælpe os? Nej, det vil vi ikke. Så sagde jeg til ham, det vil sige, at du mener, hvis jeg er en robotvirksomhed og skal have hjælp af jer, det var det gamle væksthus, ja, så skal jeg sådan set bo i Odense. Og det sagde han mellem linjerne. Ja. Og det synes jeg er fuldstændig grotesk, at man vælger så siger, at hele robotområdet, fordi det er et, der kommer virkelig til at bekæmpe kæmpestort. Carsten, vi skal... Nu kommer vi ned på jorden igen her. Ja, selvfølgelig. Fordi at vi skal have Tour de France, og ja, det er jo fantastisk. Nu ja, her, jeg så også, at du... Ja. Jeg var lige pludselig ved at... Og tror, at du har skiftet kæresten ud med det. Nej, det var en cykelrytter, og det var det, der var lidt sjovt. Ja, jeg var ikke skrabt til cykelrytter. Det er jo sådan lidt joke, ikke? Ja, selvfølgelig. Men det er, at, og det har jeg sådan set, at borgmesteren siger, at man kan jo bygge på lynfrosten i dag. Ja. Der skal ikke ryddes op. Ja. Hvorfor brækker man så ikke bygningerne ned? Men det er jo noget med, at der foregår en klagesag i øjeblikket, jeg mener, der er jo, gjort men det. Jo, altså, det er vel, at jeg synes, fordi det er jo rigtigt, som at Knud Arnkild sagde her og sagde, det er så stort, ja, at man er med på, at borgmesteren har jo ret i, at det er fantastisk at være. Ja. Men jeg vil nok sådan set sige, som fjernsynsmand og så der, når man kommer og så ser målstregen der, så får de gamle bygninger der, så vil de sige... Er det er vel ikke i Østtyskland eller i et eller andet sted, at de lander, ikke? Altså, jeg synes, at man burde fokusere på arealerne derude, hvor de skal lande, og så simpelthen selvfølgelig, så ved vi godt, det tager ikke ret lang tid, når de er landet, så er de væk igen. Ja. Men altså, der er jo tusindvis af journalister og fjernsyn derude, altså simpelthen... Enig. Og det, jeg tror, man skal gøre, det er nu den her klagesag i forhold til, om de må rive bygninger ned eller andre ting. Spørgsmålet er, om de kunne nå det. Jeg vil ærligt sige, hvis vi kunne nå det, at man lader sig af den her klagesag og andre ting, det var slut, at så prioriterer man ret hurtigt at få det ned, fordi ja, det er ikke noget kønt at kigge på. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så har jeg set nogle eksempler på det i København, og jeg har set det i München. Det er, at man pakker simpelthen bygningen ind, ja, i forhold til, hvordan det kommer til at se ud. Ja. Og der vil jeg sige, der tror jeg, man skal prioritere, at selvom det er nok en omkostning, det synes jeg, det er en god at man pakker fuldstændig lynfrosten ind, der viser det her nye center eller noget andet, som gør for, at de får en fornemmelse om, at når de der helikopter eller andre, de ser det her, så får de en fornemmelse af, at der foregår noget byggeri ind bagved, men at man er i gang med at lave noget, der kommer til at se sådan ud.
Det tror jeg synes, jeg synes jo, at når det så står der, man op, ja. Så 15 millioner, at, ja. At Nyborg, de, ja. At de, der, så synes jeg, så skulle de lige bruge et par millioner mere til, ja. At sådan set, at... Fuldstændig enig. Og Tour de France er så stort, altså for mit vedkommende, det var først, da jeg sad nede i salen, jeg fik fornemmelsen af, hvor stort det er. Det er så stor en milliardforretning. Det er jo noget, som man siger, den verdens største tilbagegivende sportsbegivenhed, der kommer til at foregå i verden. Altså, det vil sige, der findes ikke noget større. Vi får aldrig nogensinde chancen før, fordi de mener, det er jo broen, der er interessant. Og der tænker jeg jo bare på, jeg tror, at nyborgenserne ikke er klar over, hvor stort det her er. Altså, man siger, det svarer lidt sådan, jeg siger til nogen, det er, at jeg siger, prøv at kigge på det her sejlskib, og så står de ude i horisonten og kigger på et sejlskib, og så kommer Titanic sejlende. Det er den fornemmelse, der kommer, det er, at folk, de aner ikke, hvor stort det her bliver. Nej. Og det tror jeg også er vigtigt, at virksomheden i hvert fald også begynder at sætte sig ned og siger, the day after, hvordan får vi det her på banen? Altså nu så jeg jo hele verdenspressen var der ned til den her åbning, og der kunne jeg jo se, at Storebæltsbroen var rigtig, rigtig meget i fokus. Ja. Og der tror jeg virkelig, vi skal til at brande os. Og det er jo også, nu ser jeg så heldig, at jeg sidder som næstformand i Østjyllands Erhvervsråd. Jeg tror, jeg vil tage en snak om at sige, at vi bliver nødt til at lave nogle arrangementer, vi bliver nødt til at vise over for virksomhederne, at Tour de France kommer også over for vores medlemmer, så vi virkelig byen kommer til at lave en boble af en fest. Fordi det her, det er once time in a life. Ja. Godt. Men når først det er overstået, så skal der så bygges dernede jo. Ja. Og tror du på boksbutikker? Jeg tror på boksbutikker, fordi at det er noget, som det, jeg altid har sagt, er interessant, det er, at hvis du kigger på Odense, hvis du skal have nogle ting ret hurtigt mange gange med en trailer, fordi mange gange folk har en holdning af, at de vil væk fra motorvejen af, så vil de have deres ting, og så vil de tilbage igen. Der ligger Nyborg fantastisk. Ja. Jeg tror bare, med de boksbutikker, der kommer til at blive bygget, det er, der vil ikke gå ret mange, mange år, så vil internethandel booster ud af på fuld skrue. Altså man siger jo ret hurtigt, jo højere procent DMS'et den gør. Amazon og de andre store kommer på banen. Og så vil jeg ærligt sige, hvis det viser sig, at vi for eksempel får bygget et koncept derude, hvor det er boksbutikker, der kommer til at være, så vil drømmen være ret hurtigt, hvis internethandel overtager de her boksbutikker, at vi kunne lave noget iværksætteri. Vi kunne have nogle små virksomheder derude. Ja. Fordi problemet er med de kontorer i dag, jo. Det er, at de mangler nogle små lagerfaciliteter. Ja. Og en mulighed for at lave virksomheder og små virksomheder ja. Så tæt på motorvejen. For det er jo det, som folk de lægger sig i dag. Det er, hvor hurtigt kan de komme til motorvejen i forhold til deres virksomhed? Fordi det har meget tyde på i forhold til transporten frem og tilbage. Ja. Det kender jeg fra min egen. At jeg ved jo sådan set, når de kommer eventuelt fra Frankrig, så skal det være så tæt på motorvejen som hovedet muligt. Ja. Det tror jeg er et potentiale. Og det tror jeg virkelig noget, vi kommer til at få brug for. Det er ikke nervøs, når man... nu kender jeg til lidt af de store butikker der. Ja. Og jeg kan sige, at Power og Elgiganten og dem der, de siger, vi er ikke interesseret i byer, ja. At er under 50.000. Ja. Ja. Har I ikke prøvet at så spurgt ejerne af, om man har nogen potentiel, altså der er været inde dernede, eller bygger man bare på skrømt, altså simpelthen? Nå, men jeg tror, at der er et færdigt koncept, dem der har udviklet det, og det er også det, der har gjort de her developer, der er kommet ind over, som så har arbejdet med store boksbutikker i forvejen, der så er kommet ind over det, som så har gjort det under forudsætning af, at det her projekt bliver til noget, og de ved, hvad de har med at gøre. Men vi får jo en melding om, at det er de store interessante, nogen, der synes, det er spændende. Og jeg tror, at det kan godt være, som du siger, at de ikke vil være interesseret i det, men i forhold til altså elektronik og andre ting i forhold til Nyborg Kommune, ikke? Der er det jo mange gange, at vi vælger sådan set, at folk de skal køre til Odense. Ja. Så jeg tror, at det bliver interessant for mange af dem, at de synes, det kunne være interessant. Jeg synes også, det bliver spændende at se på biltema eller nogle af de andre, der kan finde på at sige, at de måske synes, det er interessant. Men det, jeg synes, det bliver spændende med internethandel, det er, hvad sker der, når Amazon de kommer? Nu er de i gang i Sverige, men hvad med, når de kommer til Danmark? Så tror jeg, det kommer til at betyde rigtig meget, specielt for sådan noget som den type butikker. Ja. Og der vil det være en drøm, hvis der står en fuldstændig færdig koncept, ja. Som gør, at vi kunne få iværksætterhus med små virksomheder og forskellige andre ting, der vil kunne komme ind i de bygninger. Fordi alternativet er, at vi har noget bygninger stående dernede, der ikke er kønt. Og når jeg møder mange, så siger de, at når du kommer til porten til Nyborg, det er noget af det grimmeste, de nogensinde har set. De sagde, det er altså ikke en køn ting for jer. Ikke? Ja. Altså byporten mod Nyborg er sådan noget skræmmende. Ja. Og så er det jo et spørgsmål om at sige, at man skal finde en investor. Nu har vi en investor, der vil komme ind på banen og så siger, nu bygger jeg noget nyt og flot dernede. Ja. Ellers så kommer det bare til at stå noget, som ikke er kønt. Ja. Det er rigtigt. Men det, at nu bryster jo, vi var jo sammen med Babak forleden, ikke? Altså, og det er ligesom, man fornægter, at der er tomme butikker. Nu ja. Kan jeg sige, at jeg...
jeg cykler rundt i byen, og så har jeg mit, der er altså 8 tomme butikker i øjeblikket, ikke? Altså, det er jo mange efter min mening. Ja, ja. Og så siger borgmesteren, at vi skal klæde os over, at jeg synes, at det går rigtig godt, og der er brusen lige, der er alt det og alt. Jamen, det er jo nogen, at der gør det. Det er jo ikke noget, kommunen har med at gøre. Nej. Så jeg synes, det er en falsk måde, han sitter og promerer. Ikke? Altså, hold da op, alle de gæster, vi har ude på Nyborg Strand. Mm-hmm. Jamen, det er jo Nyborg Strand, der trækker dem. Ikke? Ja, altså, ja. Simpelthen, ja. Og det er jo, Nyborg Strand trækker jo, fordi at de store virksomheder gerne vil være sammen, så de skal ud i flere hoteller. Ja. Og der synes jeg, at sådan en som Mollerup, som sætter for erhvervet her, jeg synes, han skyder virkelig forbi skiven. Ja. Og det er også meget skægt, fordi den artikel, han havde forlæn, ikke? Altså, det var jo ikke om hans erhverv, det var dit job, han gik ind af. Ja, det var det. Ja, det er jo det, jeg synes, der er morsomt, ikke? Og nu så kan jeg jo bare drille tilbage der, og så siger, hvis jeg havde været erhvervs- og udviklingsformand, og lad os sige, det var det, jeg havde fået, og ikke jeg havde fået elområdet, så havde jeg brugt 4 år på at tage samtlige messer, robotseminarer, alt hvad der findes. Og det er da utroligt, det er, når du går og netværker. Når du så får en kop kaffe og står over i pausen, så snakker med en, så siger du, hvad med dig? Jamen, jeg har en eller anden virksomhed. Nå, hvad er dine planer? Jamen, vi skal i gang med at udvide. Nyborg kunne være interessant. Ikke? Man har jo manglet det her med, at der er nogen, der er drønt ud til de der arrangementer og stået og så sagt, Nyborg. Ikke? Der undrer det mig over det her med, at man ikke har været mere udadgående. Altså, som jeg siger, for mit vedkommende, så vil jeg tage erhvervschefen i hånden, og så vil jeg simpelthen stå ud, og så vil jeg simpelthen sælge Nyborg og prøve at få så mange virksomheder som overhovedet muligt. Ja. Og så vil de jo med det samme stille spørgsmål. Det er i orden. Har I noget jord? Hvor hurtigt kan jeg få en byggetilladelse? Og hvad siger kommunen i forhold til opbakning i forhold til det, jeg arbejder med? Hvis du kan lave de 3 parametre, så er der rigtig mange virksomheder, der synes, det kunne være interessant, fordi det er det, de slår sig med. Det er det, der koster nogle omkostninger. Ja. Så jeg vil sige, Peter Mollerup har brugt alt for meget tid på det, som jeg siger, festivitas, altså i forhold til events og forskellige andre ting. Hvis du kigger på vores erhvervsudviklingsdagsorden, ikke? Hvor meget er der på erhvervsområdet? Det var det første, jeg bad om at få en rapportanalyse på, hvor mange virksomheder har vi i kommunen, hvordan er tilgangen, hvordan er afgangen, hvor store er virksomhederne, hvor mange CVR-numre har vi fået nye, hvor mange har vi ikke fået, at IVS-selskaber eller APS-selskaber, at alle siger, I, det er nogle fantastiske værktøjer, ikke? Og det siger de også for Østfyns Erhvervsråd. Det kan man jo også bare mærke. Den dagsorden der, ikke? Hvis du kigger på den, ikke? Hvor meget erhverv er det i den? Det er jo turisme, og så er det events og forskellige andre ting. Der er ikke ret meget erhverv. Altså jeg savner det der med strategier og planlægning. Hvad er det, vi satser på? Hvad skal vi gøre forskellige ting? Ikke? Og det prøver de jo at lave udvalg for grøn omstilling. Men så endte det jo bare med ret hurtigt at blive det her med klimadagsorden og FN-verdensmål og forskellige andre ting. Altså hvor man så bliver så stort udvalg, man begynder at ødelægge de forskellige projekter, ikke? Ja. Der er virkelig noget. Det jeg også gerne vil lige ind over, det er jo, at nu kunne jeg forstå, at nu kommer vandbassinet jo. Det ja. Blev godkendt nu. Ja, det er det. Ja. Det er det. Men så kan jeg sige, at det der så er i det, når jeg kører herude, eller jeg kører ned omkring havnen, jeg cykler meget omkring havnen for at se, om der sker noget, det må jeg sige. Der er en gang imellem, jeg møder et enkelt menneske en lørdag eftermiddag nede på marinaen, men altså, det er jo noget, det er uden for sæsonen, jeg snakker. Ja. Men det, man havde imod færgen, ja. At den skulle, der ligger de der store tråler dernede. Mm. Altså. Og det ser jeg så til borgmesteren, om han ikke synes, at de skulle ligge et andet sted. Ja. Nej, for de sejler hele tiden. Nu har jeg lagt mærke til, at de sejler ingen steder. Nej. Og derved så kan jeg sige, at jeg kan ikke forstå, fordi jeg kan sige, det med Nyborg Havn, vi var en af de første kommuner, hvor vi var en gruppe på 6, at der lavede projektet omkring Nyborg Havn. Mm. Og vi fik anden prisen inden for Frederiksberg Kommune. Mm. Det var vi stolte af. Så bliver borgmester og kok væk, og så kommer Terndrup og de der til. Så laver de helt om på det. Det, at vi havde, det var jo, at det, der var fra Boligministeriet, det var jo, at man skulle have, at by og havn, det er helt sammen. Enig. Og Børge Jensen, som lavede industrihavnen derude, ikke? Altså, han var jo inde på det rigtige. Mm. Derved så skal man da ikke have
sådan nogle skib længere. Nej, nej. Og du er fuldstændig ret, og jeg undrer mig også over, at man ikke har valgt at så sige, at hvis de har været, skal ikke flytte sig, hvis de har været en periode der, eller noget lignende, at man så siger, så kan de være der, men så skal du flytte dem ind et andet sted. Og så også det, der ærger mig rigtigt, det har du også selv påpeget, det ærger mig, at Fion ikke holder til i Nyborg. Altså, hvorfor kunne vi ikke bare, jeg synes det, når du kigger i Svendborg, det her med, at de har et helt område med træskib, det er jo et fantastisk sted. Hvorfor vælger man ikke, og så siger man, så valgte man et område, og så siger man, der ligger træskib, altså Fion, jeg hører til i forhold til bryggeriet, ikke? Og så vælger så sige, så laver vi en omkostningsmæssig, der ikke koster noget, fordi turistmæssigt ville det være noget fantastisk noget. Kunne vi få flere træskib, kunne vi få flere til at satse på at ligge sig derude, ligesom jamen, det der, den, de har i Svendborg? Jamen, det er at det, hvis man ser Kerteminde, ja, den lille bitter, den er jo overbooket jo simpelthen. Ja, helt vildt. De her restauranter, der ligger lige ud til vandet dernede, ikke? Hvis det er nu Knud Arnkild, som vi er inde her, han er lige været i Middelfart, ikke? Og spise på kreds eller hvad der. Ja. Ja. Og det, der er jeg også sit, det må jeg sige, at jeg, fordi jeg synes, der er et miljø i Middelfart, der er helt unikt. Ja. Hvorfor har man ikke det i Nyborg? Men du har ret i, at det har jeg undret mig over det her med, at man har simpelthen valgt det her med de her skibe, der skulle være her. Ikke? Og det her med, som du snakker om, det her havnemiljø. Altså nu har man jo, man har jo så prioriteret det her med i forhold til foreningslokaler, i forhold til nogle nye klubhus og nogle forskellige andre ting, man lader derinde. Men hvor vi sagde, kunne man have lavet noget som en levende havn i forhold til nogle restaurantfaciliteter eller andre ting. Men det er der ikke nogen, der synes, det kunne være interessant. Så noget som Heimdals Plads, den skal ikke ligge sådan der efter min mening. Nej, nej. Og jeg vil godt være, at man ikke vil have en kultur som Middelfart. Ja. Det kan godt være, at det ikke har. Men altså, Jens Hall har ret i, at der hvor biblioteket det ligger, det skygger simpelthen på slottet. Ja. Og et projekt til 300 millioner, eller hvor meget man snakker om, der skal der være råd til at flytte det, så er det ligegyldigt, om det er Wagner eller Venersstol. Men er det ikke fredet og bevaringsværdigt, altså i forhold til biblioteket? Jo, okay. Det vil sige, du kører sådan til det. Det betyder jo ikke noget, fordi man har jo brækket bygningerne. Ja, de gule hus dernede, ikke? Ja. Og der kan jeg sige, min bedstefar, han er soldat her. Jeg har faktisk et af geværerne derfra. Så jeg kan sige, jeg er okay af, at jeg altid sagt til mine børn og det der Dan. Ja. Der er jeg solgt fra, han har været soldat her i Nyborg, ikke? Ja. Altså simpelthen. Og det er jo også det, man kan se med, man fjerner fortiden. Ja. Man går op i slottet. Ja. Og jeg ved ikke, hvor meget, at I har liggende ude i kælderen efterhånden, men I må have både en konge og et mindestik, og professor Labri og hvad det har. Ja. Det hele. Da jeg kom til Nyborg for næsten 50 år siden, der havde man jo der lå kommandørgården, den blev så brækket ned, men der stod jo en statue af professor Labri, ikke? Som nu er blevet taget til Odense, og man skal da ikke, de har hun købt en gage i Odense derop. Ja. Man havde kongen, ikke? Altså, som kom sejlen hertil, og blev kaldt jernbanekongen. Han er fjernet. Ja. Den 9. april blev der skudt flere soldater ude på Østøvevej, på hjørnet der, overfor Sultuna, der fjerner man mindestenen, og så når der er en eller anden her, når der er hængt en krans derude, der har været væsen, den hænger man sådan set på et søm hen på muren. Ja. Er det det, man skal gøre i Nyborg? Er det det, at man skal... Nej, man skal satse mere på, og nu kan du se, det er om også sådan en som kongen, for eksempel, der bliver fjernet op for torvet af, i forhold til at skulle finde en placering til ham. Ikke? Ja, men det er også mærkeligt, at man ikke kunne finde en løsning på det, men så lige pludselig, så bliver man enig om, at man vil have en kunststrategi, og så bliver det lige pludselig en del af kunst i forhold til, om der skal sættes nogle statuer op. Men Palle, det der også, jeg synes, det er interessant med slottet, det er, jeg har mødt de her mennesker, som siger i forhold til slottet, men hvor jeg siger til dem, prøv at kære venner, jeg vil meget gerne bakke op om et nyt koncept i forhold til slottet, hvis I fortæller mig, at jeg finder de penge hen, de der 300 millioner. Og det er jo det, der gør det, det er jo, at nu er jeg som politiker, det er, jeg har jo nogle eksperter, der kommer til mig, og nogle fonde og nogle forskellige andre ting, der siger, vi vil gerne udvikle et koncept, et aktstykke, der kommer ind over finansudvalget af 2 ombæringer, og så vil jeg sige, jeg er jo ikke byggeekspert, og så kommer nogen og siger, det her er en løsning, vi kan blive enige om. Og så siger jeg så bare, okay, fint nok, men er der nogen, der kommer med et nyt koncept, og så siger, at vi vil gerne bygge det her om, og det kan vi få en godkendelse på hele balladen, og vi har 300 millioner med. Fordi man kan jo ikke sige til de her Realdania, og man kan jo ikke sige til Mærsk McKinney-fonden, at vi vil gerne bygge det efter vores projekt, og så skal I bare betale. Det ved du jo for dig selv. Der er jo ingen, der vil gå ind og så sige, at jeg får lov til at bestemme, hvordan dit hus skal se ud, og så kan du selv betale. Så det er jo det, jeg kigger på, de her koncepter, altså kommer med ned, hvordan kan det lade sig gøre?
Men nu, når du snakker om varm, eller når du snakker om bassinet, ikke? Jeg undrer mig over det her med, at vi vil gerne bygge et bassin, et udendørs bassin, som aldrig nogensinde har set før i forhold til at varme op. Men når jeg så spørger dem om, at man vil kigge på et nyt varmestræningsbassin ude i svømmehallen, hvor vi har mange ældre mennesker, næste år 500 mennesker, der trives med det, og som virkelig motionerer i det, hvor de står og banker hovedet op i en rusjebane, og hvor jeg bare siger til dem om, hvorfor kigger man ikke på et nyt varmestræningsbassin, et separat et, hvor vi får mange flere, der kunne være interesseret i at dyrke det her varmestræning, babysvømning, handicapsvømning. Det vil man slet ikke kigge på, men man går helt vildt fokus på den her, med den her marinemodel, med noget, som ikke er set før. Ikke? Så må vi håbe, at kloakkerne ikke popper for mig op. Ja, ikke også? Og det er jo ting, som også vi går ud, hvor vi så ser det med det kæmpe succes. Nu har vi ude at snakke med dem, ikke? De brænder så meget, holdene er overbooket derude, og så har vi et stort, fantastisk badeland, vi er i gang med at renovere, men hvor mange af tiderne bliver taget, fordi vi har mange, der skal den her varmandstræning. Hvorfor kan man ikke bare bygge et separat bassin? Altså, når man kan bygge et torv, man kan renovere, man kan lave sundhedshus til 100 millioner, jeg kan ikke forstå, at man ikke kan bygge et varmandstræningsbassin til de der godt og vel 30 millioner, men man kan bygge alt det andet. Fordi det er altså vores ældre borgere, der nyder det. Som en sagde til mig, jeg svømmer som en havfrue, når jeg kommer i det her varme vand. Ikke? Og det vil virkelig være noget, der kunne gøre turismemæssigt, og vores badeland kunne bruges meget, meget bedre. Og det, jeg undrer mig over, det er, når jeg bare vil nævne det. Man vil ikke engang kigge på det. Nej, det var desværre. Det er nok Carsten Kuss, der har lidt for god en idé igen. Det skal vi så ikke have frem på banen. Ikke? Og det ærger mig, fordi jeg har mødt mange ældre i dag, som så siger, de står altså og banker hovedet den der rusjebane, og det synes jeg ikke er okay, eller ind i øen eller noget lignende. De har ikke nogen optimale forhold. Carsten. Vi har været vidt omkring, noget af, at du gerne vil sige, som jeg ikke har nævnt. Nej, jeg tror, vi er kommet hen over det hele. Du kan jo godt høre på mig, jeg brænder rigtig meget for ældreområdet. Jeg brænder rigtig meget for erhvervsområdet, ikke? Børneområdet. Og det, der har været fantastisk for mig i 4 år, det er, hver eneste gang telefonen har ringet, så har jeg taget en snak med borgerne. Det er det, der gør mig klog. Ja. Og jeg har mødt folk lige fra næsten fra børneområdet til ældreområdet til erhvervsområdet. Og det har været en kæmpe, kæmpe oplevelse. Og jeg vil så sige, som borgmester i forhold til personaleforhold og APV, og den måde, som man gør med medarbejderpleje, der vil det være fantastisk, fordi jeg vil bare sætte sig ned og sige, jeg vil tage en hel dag i kalenderen, hvor jeg bare siger, der prioriterer jeg kommunen 100%. Og så må der være en anden en, der klipper snore. Jeg vil sige, held og lykke med valget. Tak for det, du kigger herude. Selv tak.